sætte os i spidsen for at gøre Danmark endnu bedre. Vores ambition må og skal være at tage ansvar. Danmark har brug for stærke reformer. Vi vil ikke stoppe med at stille de kritiske spørgsmål. Man skal tro på den enkelte. Vi vil skabe konkrete resultater. Man skal være stolt af at være dansker. Vi går til valg på vores ambitioner for Danmark. Så skete det. Nu er valget udskrevet, og du skal bestemme, hvem der skal styre Danmark. Helle Thorning-Schmidt og Lars Løkke Rasmussen i duel. Jeg glæder mig. Topmøde i aften 19:15.